Hej, mit navn er Maja Servet, og i denne video vil jeg forklare, hvordan jeg fandt Essential Organics, eller rettere, hvordan min vej førte mig til Essential Organics. Som teenager døde min morfar af kræft. I 1996 døde min bror af kræft, i 1997 døde min danselærer og mentor af kræft, og i 1998 døde min far af kræft. Det gjorde, at jeg begyndte at undersøge, hvordan opstår kræft i kroppen. Hvad kan man gøre for at kurere mod kræft? Og hvad kan man gøre for at forebygge mod kræft? Og jeg ledte på kryds og tværs og fandt en masse informationer. Der var et stykke information, der gik igen og igen. Og det var, at i 1920'erne fandt en tysk læge, Dr. Otto Warburg, kuren mod kræft. I 1931 modtog han en Nobelpris for sit fund. Og det var meningen, at han skulle have modtaget en Nobelpris senere, for at have fundet kuren mod alle sygdomme. Men på grund af 2. verdenskrig fik han ikke nogen Nobelpris for det. Så hvad var det, at Dr. Otto Warburg fandt ud af? Det var, at hvis kroppen har den rigtige pH af 7,365, så kan sygdomme ikke eksistere i den, og du har det optimale helbred. Det gjorde, at jeg begyndte at undersøge, så hvad kan ændre ens pH? Og der er mange ting, der har indflydelse på kroppens pH. Men jeg vil sige, at der er 4 store kategorier, hvor næsten alt kan passe ind. Og de 4 kategorier vil jeg nævne her. Den første er miljø. Så det miljø, du færdes i, har stor indflydelse på din pH. Og derfor er jeg blevet en stor fortaler for genbrug, vindpower, solpower og hvad der er bygget med grønne materialer. Den anden store indflydelse er, hvad du spiser. Og derfor spiser jeg kun økologisk i dag. Jeg dyrker mine egne frugter og grøntsager for at vide, hvordan de er dyrket. Den tredje, det er dit mentale helbred. Så hvad du tænker, har stor indflydelse på din pH. Og det gjorde, at jeg blev uddannet som livscoach. Og den fjerde overraskede mig, men er mindst lige så vigtig som de andre. Og det er, hvad du kommer på din krop. De fleste mennesker bruger i dagligdagen shampoo, sæbe, vaskemiddel, tandpasta og creme. Og mange af de produkter er fyldt med skadelige kemikalier, som vi ved er direkte årsag til kræft og andre forfærdelige sygdomme. Men de færreste ved, at hvad du kommer på din krop, er i din blodskredsløb inden for 26 sekunder eller mindre. Det gjorde, at jeg begyndte at lede efter et firma, som havde produkter, der var 100% økologiske, 100% fri af skadelige kemikalier, og som var miljøvenlige. Og det førte mig til en side, der hedder Toxic Free Foundation. Og på det tidspunkt, for 2,5 år siden, der havde de en liste af de firmaer, der var godkendt. Og der var kun 6 firmaer, der var godkendt af dem. Og et af de firmaer var Essential Organics. Jeg undersøgte hver af firmaerne, men kun Essential Organics havde alle produkterne under samme tag. Så tandpasta, shampoo, vaskemiddel, creme, alt under samme tag. Og derfor blev Essential Organics en del af mit liv. Jeg skal lave et par disclaimers her, både på engelsk og på dansk. Jeg tager den først på engelsk. The FDA has not evaluated these statements. The products are not intended to diagnose, cure, treat or prevent disease. Please consult your doctor for medical advice. Og den danske. Sundhedsstyrelsen har ikke godkendt disse bemærkninger. Produkterne er ikke godkendt til at lave diagnose, kurere,
forebygge eller helbrede sygdomme. Vær venlig at kontakte jeres læge, hvad angår helbredet.